Okay, så det så skal jeg lige nu, da jeg har lavet en UK MSP-bruger, og så været inde i Horror Café, eller hvad det hedder, ikke? Og så fandt jeg en, der logget ind på min bruger. Okay, are you not gonna let me do it? Just do it. Altså, jeg forstår ikke helt om. Okay, nu logger den ud. Ja. Okay. Jeg prøver sådan at være logget ud i lidt tid. Og så lige se, hvad der sker. Når jeg prøver at logge ind her om 2 minutters tid, når klokken er 23:21. Yes. Ja, det er ret sent, jeg filmer, I know. Okay, jeg venter bare, imens jeg filmer, fordi at... Oh my god. Hun skrev sådan, give me a chance hele tiden. Sådan, jeg var sådan, og hun sagde sådan, it's lagging og sådan noget. Jeg var sådan, okay. Skal vi prøve at logge ind? Jeg lavede bare en meget simpel kode. Oh my god. Så prøver jeg lige at lave en ny, og så se, hvordan den ser ud. Vi tager bare en random, ikke? Så er den her. Okay, done. Motion 101. Okay. Yes, nu lavede jeg meget simpel kode. Lad os se, hvad der sker. Jeg er så excited, fordi det var sådan... Men... Nej, okay. Jeg havde glemt til at slutte en e-mail. Rip. Ja, gå nu væk med det der, ikke også? Det er så irriterende, at de skal trække tiden. By the way, I am Sex Sky. I can show you around. Let's be friends. No thanks. So you say you wanna get away. Okay, skal vi se, hvad der sker med min bruger. Jeg prøvede at spille sådan en mega noob. Bare lige, hvis I vil være. Ej. Skal jeg prøve at skrive hej? Hej. Hvis I spørger mig om den. Ej, jeg kom til at skrive mig, what the fuck. Jeg prøver sådan at spille rigtig noob. Hvis I skulle være i tvivl. So you say you wanna get away. Min mor er lige baggrunden og laver risengrød, hvis I skal være i tvivl, så yes. Jeg havde jo spurgt mig selv om ven. Jeg tager bare en eller anden, ikke også? Jo, det vil jeg. Yeah! Det er funny. Ej, sidst. Say you wanna get away. Okay. Så jeg tænker, at vi lige sådan gør et eller andet. Say you wanna get away. Den der, fordi, ja. Jeg har prøvet at hacket før, men det var på min danske, og det var sådan ikke noget, jeg gjorde med vilje. Jeg var sådan hacket i 2 dage, og så skrev vi til Movistar Planet, og så fik jeg selvfølgelig min bror tilbage. Og hende, der hackede mig, jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Men jeg er i hvert fald venner med hende, og spurgte hun, om jeg ville være VIP, og så sagde jeg nej. Og så sagde hun, nå, giv mig din kode, så gør jeg dig VIP alligevel. Så jeg bare sådan, nej. For jeg vidste jo godt, hvad hun var ude på, ikke?
det her. Det er funny, Johnny. Nå, hun laver sikkert alle de der missioner nu. Thanks. Pegged by Black Hunter Prank. Skal jeg prøve at finde hende? What? No. Eller hun bare Black Hunter. You take my love for granted. I just don't understand it. No. Love it. Det griner det her. Okay, jeg slutter altså snart den her video af, fordi at, ja, den er pretty mærkelig. Så yes, der var lige en hacker, Carlton Camera, eller hvad fanden det hedder. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at kalde den her video. Men i hvert fald, så, okay, nu lader hun som om, at hun ikke er blevet hacket. Og der står på hendes bror, at hun var en hackerhunter, altså en hackerhunter, ikke? Sådan en, der ledte efter hackers, men det var hun normalt ikke. Men yes, nu fik jeg da fanget en hacker på kamera. Så ja, tak fordi I så ud. Hej hej!